Glæd dig til et fantastisk eventyr. Vølvens forbandelse. To børn helt alene hjemme. Hvad må du ikke? Lad mig, du ikke engang kører kort. Og det går helt galt. Hallo, mand! Nej! Det er hende. Vølven. Shit. Nej. Altså, hvis farmand ikke skal vide noget, så lugter det sgu nok af 70.000. Lige siden Einstein han præsenterede verden for sin relativitetsteori, så har mennesket drømt om at kunne rejse i tiden. Bare gå ind. Hvad sker der? Jeg er født i år 936. Jeg er ikke blevet en dag ældre siden. De skal overvinde forbandelsen. De her 100.000 er dine. Vil du hente korset til mig? Og finde korset. Vi skal komme i gang. Pas ned. Fart på. Forbandet vær dig, Harald. Ud med dig! Det er mit! Kan du ikke bare give mig det kors? En troldkvinde fra fortiden. Vil gøre alt for at stoppe dem. Jeg sagde jo, vi ville mødes igen. Vølvens forbandelse. Hvad er det, store action-drama for hele familien i biografen 27. marts.